til Milla Wonderland. Det er længe siden jeg har lavet en video. Jeg tænkte bare lige, at jeg ville opdatere fra min nye computer, fordi jeg har været en meget, meget slem blogger. Og det er jeg ret ked af, men nu har jeg så tænkt mig, at I skulle følge mig, for det har jeg tit gerne ville lave sådan en slags videoblog, hvor de følger mig en hel dag eller en hel weekend. Så jeg havde tænkt mig, at jeg ville lave en vlog, fordi at det er sådan, at fra i morgen af, der tager jeg efter studiet tager jeg hjem til mine forældre. Jeg spiser aftensmad og hygger med dem, og så lørdag klokken 6 om morgenen, der skal vi til Glostrup. For min søster, min mega awesome dejlige søster, hun skal danse, som er en af hendes rigtig store passioner, har været det i mange år. Hun skal faktisk over til noget, der hedder Danish Open Belly Dance, og det er over i Glostrup, og hun er faktisk med om finalerne. Det er sådan lidt indviklet, men det skal jeg nok lige forklare noget nærmere om i selve vloggen her. Men så skal vi selvfølgelig derover som familie og støtte hende, og se hende danse, og vi håber selvfølgelig, hun går videre, og krydser så meget fingre for hende, for hun er simpelthen bare så dygtig til at danse. Og det fortjener verden bare at vide, og hun skal bare have al den lykke og glæde, hun kan få med sig i hele livet, men specielt også i det her dans, for det er virkelig noget, der ligger hendes hjerte nært. Og når hun brænder inderligt for, hvilket man også kan se, når hun danser. Så jeg glæder mig rigtig meget til at se dansen sat sammen, for hun sætter den selv sammen, laver selv koreografi til, hvilket er utrolig svært. Svært, man lige sådan tænker, at det vil være, at du bare stiller sig op og lave nogle bevægelser. Men det skal passe sammen, og det skal fange publikum osv. Så det er ikke bare lige. Så det skal jeg lave hele weekenden, og kommer først hjem en gang søndag aften. Så synes jeg da også lige skal hilse på en. En, der ligger her om bagved. Gemmer sig lidt. Hun ligger lige her. Det er min lille Hardo, som jeg faktisk heller ikke har været så god at opdatere på bloggen med, men tiden går virkelig meget med hende. Hun kræver lidt arbejde, og tiden går rigtig meget med studie for tiden. Så vi er lige startet et projekt, så jeg skal sætte mig og hygge mig med den her bog. Jeg ved ikke, om I kender den. Den hedder Metafysik. En dejlig grundbog. Simpelthen spændende. Ej, det er ret spændende, men det er ikke sikkert, at I synes, det er så spændende, sådan noget filosofi og sådan noget shit. Men det er super spændende, vi er i gang med projekt lige nu. Vi har lige været til vejledermøde i dag, og fået at vide, at vores projekt var rigtig godt, og vi nåede rigtig langt i forhold til de andre grupper. Så det er bare top dollar. Jeg er så helt stolt af mig selv i dag, over at det er gået så godt, og fordi vi var meget i tvivl om emnet og sådan noget, men det er bare tip-top. Som I kan se, så har Wuffy lagt sig på plads, og jeg vil til at læse. Og jeg håber, I vil følge med i den her videoblog, som jeg laver. Blog. Whatever. Men indtil vi ses, så må I fandme have en god torsdag.